Det, der er sjovt ved historien, er, at manden faktisk var tilfreds med de her 2,9 millioner. Her er en lille historie. Jeg snakkede med en mand i Aarhus, som havde fået 3 vurderinger på sit hus. En på 3 millioner, en på 3,1 millioner og en på 3,4 millioner. Og han valgte selvfølgelig den højeste, fordi hvem vil ikke have mest muligt for sin bolig? 6 måneder senere blev boligen solgt til 2,9 millioner. Og det, der er sjovt ved historien, er, at manden faktisk var tilfreds med de her 2,9 millioner. Men han var lidt ærgerlig over, at det havde taget så lang tid. Og det er klart, at når du som køber ser en bolig til 3,4 millioner, så er din første umiddelbare tanke nok ikke, at den kan jeg nok få til 2,9 millioner. Derfor så er der også en masse købere, der holder sig tilbage, fordi de tænker, at det er urealistisk at købe den bolig. Pointen er, at hvis han havde startet med mælere, der sagde 3 millioner, så var boligen helt sikkert blevet solgt meget hurtigere. Det betyder altså ikke, at du skal vælge den mægler, der kommer med den laveste vurdering. Det betyder bare, at du skal stille dig selv spørgsmålet om, hvad der er vigtigst for dig i dit boligsalg. For havde manden her gjort det, så har han også fundet ud af, at det egentlig ikke var den højeste salgspris, der var vigtigst for ham.